Hej, mit navn er Alexander, og jeg går på CBH Business 6. semester på Finansbacheloren. Og jeg vil lige vise kort, hvordan man lige kan sætte sit eget Zoom Room op, så man kan lave sine opgaver med sine studiekammerater, eventuelt invitere sin mor, far, bror, lillebror, familie, whatever, venner og bekendte, så I kan lave jeres eget Room. Og så vil jeg også lige vise, hvilket program jeg og mine kammerater bruger, når vi laver studieopgaver. Noget filmer jeg via mit kamera på telefonen her, fordi det kan Zoom ikke optage. Zoom kan ikke optage sig selv, så hvis jeg gerne vil vise, hvordan man bruger eller sætter Zoom op, så må jeg gøre det via min telefons kamera. Teams viser jeg på computeren. Lad os lige vise Teams først. Først Teams lige her. Det er et program, der er gratis. Nu skal jeg lige få share min screen. Potion of Green, ja tak. Yes, der er min skærm. I kan se mig dernede. Skide godt. Så. Teams er noget, I kan hente gratis for internettet. Microsoft Teams. I kan godt bruge en browser-version. Det vil jeg ikke anbefale, for det er ikke lige så stabilt, og det kører ikke lige så godt. Download programmet, det tager ikke meget plads. Når I trykker på den og har lavet en bruger, så får I simpelthen mulighed for at lave diverse teams. Det vil sige, hvis I har to eller tre forskellige slags studiegrupper, så kan I lave så mange teams, to-tre stykker for eksempel. Og så kan I simpelthen lave jeres egen drev med jeres dokumenter, som Word, Excel, PowerPoint, OneNote. Og så kan I alle sammen gå ind og redigere det på én gang. Uden det store besvær. Her har vi A-holdet. Jeg trykker filer. Og der har vi test, PowerPoint, Excel. Det er meget let. Man trykker bare ny, og så kan man oprette noget her. For eksempel en mappe. Og det er ekstremt let at bruge. Det fungerer ligesom et Excel, Word eller PowerPoint dokument. Man kan bare bruge det sammen. For eksempel her. 10 gange 5.674, det giver sjov nok. 56.740. Fedt! Og der kan vi alle 5-6 mennesker for eksempel bruge det på én gang. Og det er rigtig lækkert, hvis der er 10-20 opgaver. Og det er ikke alle, der er lige skarpe til Excel, så kan man hjælpe hinanden på den måde. Det er smartere at gøre det på den måde, for jeg siger, at jeg åbner mit eget Excel-dokument på min computer, og jeg ligesom share min skærm med de andre, så det er kun mig, der kan ændre i det. Hvis jeg ikke kan finde ud af det, og de andre skal fortælle mig, hvordan man gør, så tager det bare længere tid. Så brug Teams. Det er gratis, så det er jo bare så fedt. Hvordan sætter man Zoom op? Det er meget let, men for at gøre det, så bliver jeg lige nødt til at gøre sådan her. Og så håber jeg, I kan se lidt. Fordi Zoom kan ikke optage sig selv, det er smart. Men det I gør, det er, når I har åbnet og lukket ind med jeres Zoom-konto, så trykker I her. Jeg tror, der står Create Room eller Create Meeting. Så får I muligheden for at sige, nu gør jeg lige på den her måde. I kan under More, og så kan I trykke Invite. Nogle gange kan der også stå Invite heroppe, eller ned i bunden hernede. Men når I trykker Invite, så kan I trykke her, Copy URL, den hernede. Så genererer den et link, sådan der, det link. Det kan I smide til jeres kammerater på Facebook for eksempel. De trykker på linket, og så kommer de automatisk ind på jeres rum, hvor I kan have lyd og billede, ligesom jeg har nu. Og brug nu jeres webcams, fordi hvis man skal sidde sådan her i de næste uger på grund af det her karantæne, og skolen er lukket, så bliver det altså hårdt at skulle sidde og lave opgaver i 6 timer, 3, 4, 5 gange om dagen om ugen. Ikke? Når man kan se hinanden snakke, så gør det bare dagen lidt lettere. Så brug det for fanden. En anden ting er også, skift lidt rundt, hvordan I sidder. For hvis I sidder det samme sted hele dagen, så får I skund i ryggen lige som mig. Sådan er det, når man bliver gammel, 27 år. Så jeg har mit skrivebord. Nej, det er det ikke. Det er bare mit spisebord, som lige er mit skrivebord nu. Nogle gange så sidder jeg her. Det er mit vindue. Får lidt blå himmel. Jeg er lidt heldig. Jeg har et højt bord, et lille barbord ved mit køkken. Det er også meget godt at sidde. Og man kan også godt sidde ved sofaen, men pas nu på, ikke bliver dovne. Tag en lur. Eller jeres seng for dag, så skyld, det er ikke nogen god idé. Jo, gør det for fanden da. Det bliver mega hyggeligt. Stå op om morgenen i god tid. Tag i bad, børst jeres tænder, sæt jeres tår. Sæt jeres hår, tag en skjorte på. Og så sørg for, at I ikke kommer ind i en... Altså, I skal ikke ind i en dårlig rutine, hvor I kommer i en sweatshirt 5 minutter før undervisningen starter. Så bliver det en lang dag, I får ikke noget af det. Så gør nu, som I plejer, på nær at ses fysisk. Men når du har en kæreste, så se din kæreste blive sammen med ham eller hende i stedet for. Ej, hvor jeg røvler meget. Vi ses. I må hygge jer. Pas godt på hinanden. Jeg håber, at det her var noget, I kunne bruge. Bye.